Altså siden klaveret det flyttede ind, så har vi sådan set haft musik i hjemmet hver dag. Og for mig så er der ikke noget hyggeligere end at stå og lave mad ude i køkkenet. Og så kan man høre, at der bliver spillet klaver inde i stuen. Hvorfor er det så godt at spille musik? Julius han sagde til mig på et tidspunkt, og det har jeg fået lov til at citere ham for, at når man spiller musik, så bruger man på en måde alle fag. Man bruger dansk, fordi man staver noder. Man bruger historie, fordi man kan spille noget gammelt. Og man bruger matematik, fordi man skal regne ud, hvor hurtigt det skal være. Og så bruger man idræt, fordi man bruger pedalerne og fingrene, og man bruger musik, fordi det er musik. Og det synes jeg er en utrolig fin måde at forklare fordelene ved at spille musik på, fordi når man tænker over det, så er det nærmest et lille skoleunivers i sig selv, uden at det sådan føles sådan. Så det at spille musik, det er med til at give en noget identitet, og det er en måde at udtrykke sig på. Og så håber vi, at I har fået lidt inspiration, hvis I overvejer at begynde at spille musik til at gå i gang, eller måske bare lidt inspiration til at øve selv. Så nu får jeg lige Matador og Cavatina. Tusind tak, Lisa og Julius. Det var virkelig spændende og utroligt godt spillet.